Den seneste istid, kaldet Weichsel-istiden, har omformet stenløseslandskaber på ny. Og vi har en reporter til stede ved navn Tobias Trampedag i udkanten af Stenløse. Kan du fortælle os, hvad det er, der foregår derude? Som I kan se i landskabet bag mig, har det nye isfremstød ødelagt det originale landskab. Denne randmoræne, som jeg står ved, er et resultat af det netop hente isfremstød og den nyopståede smeltevandslette på denne side, som har rystet Stenløses indbyggere. Som vi kan se, så strømmer de til for at se det nye landskab og se, hvordan det ser ud, efter randmorænen er blevet skabt. For dem af jer hjemme i stuerne, som ikke ved, hvad en randmoræne er, har vi indkaldt en ekspert fra Danmarks Geologiske Institut, som udover det også er trippel verdensmester i gangsterskak. Oscar. Hej. Som vi kan se her, så er det nok det, de fleste folk vil betegne som en bakke, men det er faktisk ikke helt rigtigt. Det er nemlig aflejret organisk materiale, som gletsjeren har skubbet fremad, så nærmest som en kæmpe stor bulldozer, og det har så ophobet sig her, hvor gletsjeren så stoppede. Og så efter at gletsjeren så har trukket sig tilbage, så er det ligesom det eneste, der er blevet tilbage. Og det er også derfor, at der er den her smeltevandslette her bag os, hvor at alt vandet det løber ned af bakken. Tak til dig, Oscar. Vi har nu bevæget os ned i Stenløse Indre By for at snakke med en indbygger om de problemer, der kan skabes ved gletsjeren og randmorænen. Tobias, hvordan har du det med den nye randmoræne? Fuck! Jeg ved det ikke, det er pækket ned ad, da jeg svører. Jeg er helt ude af mig selv. Jeg ved ikke, hvad fuck jeg skal sige. Lige pludselig, ikke? Der kommer bare sådan en kæmpe is der, ikke? Jeg ved det ikke. Jeg prøver at filme det op. Jeg svører. Prøv at se. Den er der ikke mere, jeg svører, men den var der før. Den er væk nu. Ja, men... Tobias er tydeligvis opstemt. Skaber der nogle problemer for dig i din hverdag? Men altså, jeg opreder, altså, det hele var bare... Det hele var glat før, nu er det sådan... Der er også noget værbestyr med den randmoræne. Jeg sidder selv og er lidt opredet. Tak for i aften.